Susie, hun siger, at hun skulle gerne have det, hun har behov for, når det handler om sex. Ellers er hun ikke til at være i stue med. Så håber jeg, at hun har fået det, nu kommer. Ellers så har jeg sgu da ikke lyst til at være der. I Støvring lidt syd for Aalborg er Dan og Jakob i gang med at opsætte et tv-studie. Har du? Det vi egentlig gør, det er, at vi stiller studie op, så vi kan lave nogle nyheder. Dan, nu er det godt se, nu har vi et problem, hvis vi skal hænge det der op, ikke også? Det skal da bare klistres op. Du må bare lade mig at filme op over det her. Ja. Det er så nemt. Det prøver jeg. Tager du lige til den? Det kan man da ikke. Vi vil jo gerne have nogle reaktioner fra folk på at der kommer 2 dværge og laver et nyhedsinterview. Det er dig. Det er mig. Det holder jeg hat og boller der. Det er så flot, Jacob. Det hænger næsten lige her. Okay. Jeg bestemmer mig for, at vi skal sige... Velkommen til de små nyheder. Hvad er det? Hvad er det jo blevet enige om, vi skal sige? Det tror jeg. Det var da kedeligt. Det er da bare en fæsen intro. Ja, du vil måske sige lidt mere end det. Nu var det jo bare lige forslag, ikke? Ja, der er sgu da ikke mange skralderbank i den. Er der nogen, der bliver sure, hvis jeg slår en brud? Vi kører bare. Jeg skal ikke slå en skide nu. Ja, tak. Velkommen til de små nyheder, hvor vi i dag skal ud og besøge Susie og Leo i Saltum. Og vi forventer os, at det bliver et meget spændende og interessant møde med de to, og høre lidt om deres liv og hvad det er, de går og render rundt og laver. Og især høre lidt om deres sexliv, da vi har hørt, at det er meget spændende. Farvel og tak. Dan og Jakob er Danmarks mindste tv-hold. Men de har sat sig for at lave de største og bedste nyheder fra hele landet. Så er vi klar. Og i dag har de fået en eksklusiv aftale hos Susie og Leo. Jamen, jeg sidder lige og læser noget research på Susie og Leo med, hvad de har foretaget sig i deres liv. Et partnerbytte i deres sexliv, det kostede et venskab. Og vi har lov til at være utro. Står der noget om, hun maler nøgne damer deri? Det har jeg hørt noget om. Jeg ved ikke, om det passer. I så fald, så kunne jeg godt tænke mig at vide, hvorfor det er damer, hun tegner. Det ville være mere naturligt, det er nøgne mænd. Det er sgu da ikke sådan, at deres fans lige frem står og jubler udenfor den der større. Jeg tror, det er her. Det er sådan en idé, jeg har. Jesus også. Det er dumt. Hvad siger du? Jacob, så skulle alt det ravle sig med. Der er heller ikke nogen, der kan komme ud. Nej. Skal vi ikke gå ud fra, at det er over ved døren? Der er den der til dig. Tak skal du have. Det er fint, det der. Hvem er der har lavet uren i det her system her? Er det dig, Jacob? Nu er det jo ikke mine papirer, vel? Nej, men det er dig, der er rodet rundt i dem. I en tid, hvor der er flere og flere, der bliver skilt, er der nogen, der vælger at blive sammen i tykt og tyndt. Vi har taget til Saltum til Nordjyllands mest hotte par, Susie og Leo. De har været sammen i over 38 år. Ikke bare som kærester, men også som kollegaer. Jeg skal prøve at finde ud af, hvad der holder dem sammen. Goddag. Goddag. Velkommen til. Jo tak, Dan. Ja. Hej. Dan. Hej. Kom indenfor. Jo tak skal I have. Du har lige parkeret skoen her. Ja, men nok. Det går nok. Så, se. Så bliver man overfaldet rundt. Den er ikke kødædende, vel? Nej, hun har fået det kød, hun skal have. Det var fandme godt. Så, det er velkommen.
Så det der med, at en hund slikker ind i hovedet, det er jo selvfølgelig skide irriterende. Det er det. Fordi man kan jo ikke bare tage hovedet højere op, så den ikke kan nå. Vel? Ja, vi skal den her vej. Okay. Se da. Det er hvor der helvede til. Det. Ja. Det er det da. Ja, det har du da ret i. Så er vi klar. Så er I klar? Ja. Så er kaffen klar? Ja. Jamen, hvorfor tror I er blevet så stort et navn, Leo? Jamen, jeg tror, det hænger mest sammen med, at vi egentlig har spillet i så mange år jo. Altså, vi har jo egentlig været med rigtig længe. Ja, det må man sige. Ja. Tager du sagen i din egen mund, hva'? Ja. Nå, nu vil Susie give os en lille rundvisning i deres fine hytte her. Ja, men vi kan da starte derude i køkkenet. Dan, Ja? du skal lige huske, at Susie hun skal snakke i mikrofonen. Jamen, det kan jeg da ikke, når hun går så langt væk. Så må hun lige få den i hånden. Så må jeg... Jamen, så kan jeg jo ikke sige noget. Nej. Du har en mikrofon. Nå, men så tager du stjæler bare den der. Skal der være fisk i alle rum? Jamen, det har noget at gøre med noget, der hedder Feng Shui. Okay. Og hvad virker det for? Penge. Penge? Ja, der skal være 9 slørhaler i. Det er der desværre ikke i øjeblikket. Nå. Og Det vil sige, det virker ikke. Nu kommer der ingen kontrakt, hvis der kun er 8 eller hvor mange der. Og heldigvis kommer der nogen alligevel. Jeg tænker bare, hvad fanden er det for noget? Og der skal være 9 fisk i det der akvarie der, fordi så giver det nogle bedre kontrakter. Men der er faktisk kun 8. Okay, så virker det jo ikke. Det giver jo ingen mening. Så herinde vi har vores soveværelse. Det er en meget speciel farve. Jo. Ja, Hvorfor lige den farve? jeg kan godt lide pink. Og det må man sige, det er det også blevet. Det var meget voldsomt, den farve, synes jeg. Sådan, Ja, når den man var kom ind, så tæt, var sådan, så er det lyserødt. Nå, hvor meget betyder det seksuelle i jeres forhold? Jamen, det betyder rimelig meget. Ja. Og rimeligt, det er hvad? Ja, men vil du have at vide, hvor mange gange om ugen, eller hvad? Ja. Ja, 3 gange om ugen. Og hvem fanden har lavet det her spørgsmål? Det vil jeg bare lige sige, det er ikke mig, der har fundet på det her. Okay. Tænder du på Susie, når hun står med hendes guitar? Nej, det har jeg godt nok ikke tid til. Det vil måske også se lidt mærkeligt ud. Det vil måske også se lidt mærkeligt ud midt på scenen, at du bliver lidt glad. Jamen, jeg det er sådan, jeg er jo altid glad på scenen, men måske ikke på den måde, Ja, du måske tænker ikke på. lige sådan glad. Det var egentlig en dejlig, rar og blød seng, de havde der. Jeg kan godt forstå, at de tilbringer så mange timer i den. Hvad? Ja, bare kør. Okay. Og så vil vi godt sige tak for besøget hos Susie og Leo, som har været en rigtig spændende oplevelse. Et par specielle folk, men rigtig super hyggelige og søde og rare mennesker. Det er godt at savne, at man lige havde... Altså det er fint nok, at man har korten, man kan læse op efter, men man lige har fået dem lidt før. Så man har måske kunne huske spørgsmålene, i stedet for at skulle sidde og læse op. Så, men ja. Skal vi komme hjem med? Det synes jeg. Godt.